Yeah, okay, I'm reloaded, yeah! Oh, og kom magt, dobbelt A, nej, slap af, hallo, slap af, sit, duk dig. Ikke noget at være hundefod. Hej og velkommen til, i dag der skal vi simpelthen lave en... Løvægt. Hvad hedder det? Tag den igen. I dag der skal vi simpelthen lave en... Løvægtspang. Max, altså du må sige det ordentligt. I dag der skal vi simpelthen lave en... Løvægt... Så siger jeg det, jeg siger det. I dag der skal vi simpelthen lave en... Lyric prank! Ja! Så er der klapsalve, Max. Yes, yes. Ja, tak for det. Tak for det. Ja. Ja, nu er det stoppet, Max. Stop af. Som I kunne høre på, på titlen og hvad vi lige sagde, så skal vi lave en lyric prank. Mm. Og det er ikke for sjov. Mm-mm. Det er fuld alvor, og sådan er det. Vi har også lavet en lyric prank på Max's kanal. Der er også en gammel lyric prank på Max's kanal med Anton og sådan noget, men I vil hellere se den med mig, så gå ind og tjek den. Ikke Max? Jo, jo, helt sikkert. Oh, den er også meget godt, den er også voldsomt menneske. Yes. Ah! Lala! Ej, vi skal lige være søde mod Max, fordi han er faktisk fødselsdag i dag. Det er rigtigt, ja. Nej, har du glemt det, eller hvad? Skal vi gå i gang, Max? Det skal vi. Vi skal simpelthen pranke en af mine gamle kollegaer og venner, der hedder Jan Varborg. Og Jan, han er en spøjs fyr. Han har et overskæg og er mega grineren. Jeg har lavet noget med Jan, der hedder Sjovfabrikken. Sjovfabrikken! Ja, haha, yes! Så derfor der er mig og Jan gamle kollegaer og venner. Nice. Jeg elsker Jan. Jan. Ja, og nu tænker jeg sikkert, Albert, hvorfor fanden vil du pranke din gamle kollega Jan, som du Det er fordi at jeg skriver altid og snakker med Jan, når jeg er inde på spækkontoret om damer, og i dag der vil vi prank Jan om damer. Jan skal tro at jeg scorer en dame, og så det har jeg slet ikke. Det er simpelthen bare min nye sang Hellerup dreng, Albert Dyrlund, som vi pranker ham med. Og hvis I ikke har hørt den, så gå ind og hør den. Albert Dyrlund, Hellerup dreng kan findes på alle streamingtjenester. Gå ind og stream. Og yes. Hør den. Mange gange. Skal vi gå i gang? Det skal vi. Yeah. Okay, skal I lige sætte? Yes. Finder Jan Varborg. Er du klar? Stadig til det. J-A-N. Varborg. Yes. Og min sang, den starter jo. Er vi klar? Nu starter vi, Max. Vi er så klar. Rul lige ærmerne op, så vi lige... Hvad er det overhovedet, du har rundt om det her, Max? Kan du give den lidt til mig? Lækre sweater fra en isbjørn. Han er dejlig, Max. Det er han sgu. Okay, er klar? Hej Jan, jeg har mødt den her pige. Vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Jeg har mødt den her pige. Vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Sådan sendt til Jan. Altså, Jan, han er den bedste. Kan vi lige få det, yes. Jan, han er altid så god til... Han har sgu svaret. Han skriver, hey. Gør en hey. Det er det. Jan, han er altid på pletten. Hej Jan, jeg har mødt den her pige. Vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Nu skriver han, haha, var du ikke på date sidste uge også? Ej, Jan. Okay, skal vi komme ned? Jeg er ikke hendes stil, nej. Jeg er ikke hendes stil, nej. Jeg skal bare, jeg er ikke hendes stil, nej. Max, skal vi lige lave lyric prank dansen, imens vi sidder og venter? Ja. Hvem er det? Jeg skal støtte dem. Foran med der. Hej, YouTube. Ja, væk med dig, Benjamin. Yes. Hej, Benjamin. Vi er lige i gang med at lave lyric dansen. Kom. Okay, Jan har svaret, kan jeg se. Hende fra sidste uge. Hvad så med hende nu her? Du er da hendes stil. Jan, han ved, hvad der er min stil. Altså, Jan, han elsker mig og damer. Jeg tror faktisk, Jan, han elsker damer mere end mig. Forhåbentlig. Ja. Ellers er det sådan lidt... Jamen, det er lidt trist, faktisk. Når hun kigger på mit tøj, bliver hun næsten en sløj. Keder det smile er godt, ikke? Jo. Ser det godt nu, Max? Ja. For når hun kigger på mit tøj, bliver hun jo næsten sløj. Så venter vi bare på Jans svar. Kender du overhovedet Jan? Jamen. Snak ordentligt, når vi snakker om Jan, Max. Så prøv at sige det ordentligt, ikke? Så sig ordentligt, Jan. Voldeligt menneske. Nej, kom, nu er der første, Max. Op med dig. Så er der første sang, Max. I dag er det Max's fødselsdag. Han har svaret, Max, op med dig, mand. Vigtigt. Det er hatten. Du ligner en hvid discount version af Remy. Vi så faktisk Remy lige før. Hvad gjorde du? Jeg har faktisk lige mødt Remy her tidligere. Max, ikke? Nu tror jeg lige, du strammer. Nu sidder Max. Jeg har mødt Remy. Og han skriver. Du skal, ej, hold op. Hvad mener du med, at hun ikke kan lide din stil? Hvad skal du så med hende? Det er en værre en anden. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket og polo og hest som en masse prikker. Og så keder jeg det smiley her. For hun vil kun have fyre med Ralf Kasket.
skidt. Hvad, Max? Det er sørgeligt. Skal folk gå ind og høre min sang, hvis de ikke har gjort det endnu? Ind. Åh, hør den. Skal vi lige synge, når den kommer, Max? Og kunne vi kun have fyre med Ralf Kasket? Kunne vi kun have fyre med polo og hest? Ja, udlægger den fuldstændig, Max. Lad mig lige synge den færdig. Hun vil have en herlerup, dreng som kun tænker på p. Ja, okay, yes. Nice. Nu skal Jan. Nu skal vi lige lave gæt. Hvad tror du, Jan har skrevet? Det starter med S. H. Shit. Ja, yes, du har ret, Max. Hold kæft, hvor er det godt, man. Han skriver, shit, så må du have hende med på Charlottenlund. Du kan låne min travjakke. Han er altså god, ham Jan. Ej, men tror du, han mener, jeg må låne hans travjakke? Hun lyder lidt golddigger-agtigt, Albert. Jan, hun er også lidt golddigger. Jan, for helvede, det er jo bare en sang. Der er ikke nogen pige. Eller måske er der. Måske er der en pige. Eller dreng. Jamen, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har ingen. Ja, hun vil kun have fyre med masser af penge. Hun vil ikke have fyre, som næsten har ingen. Altså, lige nu der tænker Jan, Albert, ham skal jeg bare hjælpe. Han er fandme, han er nede nu. Det er lige for, at Jan vil tage med på daten og sidde. Nå, så du er rigtig for Hellerup, eller hvad sker der? Det ikke var meget underligt. Hvis Jan tog med på daten? Ej, ja. Det har han gjort før, så... Jamen, hun vil kun have fyre med masser af penge, hun vil ikke have fyresemester. Og så har han skrevet, haha, har du ikke flashet din YouTube-money for hende? Ka-ching! Ej, Jan, det har jeg ikke. Eller ikke, fordi jeg tjener særlig meget, Jan. Men jeg tror, Jan tror, at jeg har flere penge, end jeg har. Jeg har jo ikke heller opdrenge penge. Og Jan, han tænker, altså, jeg kan godt mærke på Jan. Jan, altså, nu er Jan kommet til det punkt, hvor han tænker, jeg er lidt sur, og jeg skriver bare, Albert, dig og din YouTube. Jan er jaloux nu. Ah. Han er fucking jaloux. Og hvis Jan ikke snart tager sig sammen, så ved jeg ikke, hvad der sker, mand! Albert, vi skal snakke penge. Ja, okay, ja. Og Jan, han er en god fyr. Det er fordi, du er ude at spise med Anton og dem hele tiden. Du bruger for mange penge på junk food. True. Ej, det er sgu da ikke rigtigt, Max. Det er det da. Hvor var det for 20 minutter siden? Åh, ja, okay. Hun vil have en Hellerup-dreng, som kun tænker på penge. Ej, jeg glemte at skrive, hun vil. Jeg retter lige. Hun vil have. Ikke, så skal Jan ikke blive sur, hvis det er forkert. Ej, aldrig. Never. Don't you wish your boyfriend were hot like me? Don't you wish your boyfriend was hot like me? Don't you? Ja, okay, han skal. Nå, troede lige, du skulle til at sige, hun faktisk var en fyr. Jeg vidste det. Kun Hellerup-dreng, som kun tænker på. Jan tror åbenbart, at jeg er ude med en fyr nu. Nej, Jan. Vel, det er piger. Helt bundet. Jamen for helvede, Albert, hun lyder lidt nederen. En Helsingør-boy er jo okay. Ja, er det rigtigt, Max? En Helsingør-boy er okay. De er alright. Og hun vil kun have fyre med Helsingør-tøj. Hey, ej, det ved I ikke. Vi driller. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Ja, selv. Lad os se, hvad Janmanden svarer. Jannemand. I Alberts tilfælde er det nok inviteret med på McDonald's. Ja, det ikke. Jeg kan ikke rigtig det der med at finde ud af at score pigerne ud på. Åh, I skal have det dyre. De får McDonald's, Burger King eller det, der holder. Og ved I, hvad der holder? Det er de gammeldags pølsevogne. Fordi vi aner ikke, hvor det er om 30 år, mand. De må så overhælde kraftedeme til helvede med dem, mand. Og hvor fanden er det så, vi får pølser fra? Jeg aner det ikke, mand. Men aner du, hvor det er? Nej. Og du skal holde din kæft, Max. Fordi vi ved godt, hvor de pølsevogne er om 30 år. De er væk. Nå! Albert, jeg har jo fødselsdag. Ja, jeg er lige... Nej, det skal vi lige. Ja, det skal vi lige tænke. Vi skal respektere, at Max har fødselsdag. Haha! Det er min fødselsdag. Jeg kommer langt. Nice. Ja. Nu skal vi, Jan. Dude, bare sig, du kender ham her. Du er Michelin-man. Hvad fuck er det, Jan sætter til? Ah. Det ligner faktisk lidt. Det er Michelin-man. Jeg ved ikke. Han skriver igen, Jan. Man må håbe for hende, hun kun giver noget tilbage, hvis hun forventer, du skal invitere hende ud og spise fint. Det ved jeg ikke. Dreng, som kun tænker på penge. Ah, en fyr som Maxi Swag. Jeg vil gerne vide, om du er min donkey crack. Din mor. Dreng. Hvad fuck sker der, mand? Hvad laver du her, Krille? Wow. Jeg synes altid, du får snydt dig med i mine lyric pranks. Ja, det er da fedt. Jo, Max, der skrev, at jeg skulle komme, jo. Han har jo lige skrevet. Hvad? Min nu det der, Max. Jamen, jeg synes, vi skulle have ham med. Det er sammen Krille. Ja, nu er Krille her i hvert fald. Men, jamen, Krille, vi er i gang med at lave lyric prank. Åh, Hellerup, dreng. Kender du den, Krille? Okay. Hun vil have en Hellerup, dreng, som kun tænker på penge.
Okay, gutter, vi skal lige svare Jan. Nice. Okay. Men vi skal lige skynde os, fordi jeg lige har taget en pige ud på Michelin her senere. Åh, hold nu kæft, Krille, mand. Vi kan gøre det hurtigt, ikke? For når jeg går... Krille, hvad laver du? For når jeg går forbi hende... For når jeg går forbi hende, kan jeg kun lugte penge og en meget kraftig Gucci-parfume. For når jeg går forbi hende, kan jeg kun lugte penge og en meget kraftig Gucci-parfume. Så den der emoji, lorte-emojien. Ja. Yes, men hvad har du tænkt dig, Krille? Nå ja, jeg kan da godt bare gå igen. Yes, haha. Se, nu skriver Jan. Aflyst, Albert. Aflyst, Albert. Hvad er det for noget, Jan? Du vil have, at jeg skal aflyse min date? Nej, vel, Max? Nej, tag ham med på date. Hvem skal jeg tage med på date? Jan. Du snakker så og godt det, om ham. Det skal komme her. Ja. Hun vil kun have penge, ikke din pige. Hvad? Hvordan skal det bestås? Det ved jeg sgu ikke. Nu synes jeg nu, altså, nu giver Jan lidt for god råd. Ja. Vi er nødt til at sige til ham nu, at det var for sjov. Fordi det er for sjov. Det ender kraftedme med, at Jan han ringer til min mor og... Ja, det er Albert, der har gang med her med... Ikke? Det ja. Gider vi ikke. Nej. Kender du sangen Heller på dreng med skrådstreg? Hvad er det, du laver, Krille? Max, næste gang kan vi give dem til at krælle mere, okay? Grund til, at vi ikke ser ham mere. Okay, skal vi ringe til Jan? Ja. Yeah. Vi ringer kraftedme til Jan, mand. Haha! Jan, han nu tænker han, nu er der ikke nogen, nu er der ikke noget med nogen piger eller noget. Hej, Jan! Hej, hvad så? Det er en prank, Jan! Nej, det er fucking... lyric. Kender du sangen Albert Dyrlund, Hellup, dreng? Nej. Altså med dig? Ja, det er min nye sang, Jan! Jeg har lige pranket dig med min nye sang. Nå, så kan det bedre forstå, at jeg blev snydt. Ja. Hold kæft, Jan, mand. Du skal bare gå ind og høre min sang. Har du ikke hørt? Nej, jeg har ikke hørt den. Nå, ja. Men Jan, prøv at... Jan, vi vil gerne takke dig for, at du er så sød og dejlig til at hjælpe med mine damer. Jamen, hvad så med hende der sidste uge? Jeg vil godt... Jamen, Jan, det tager... Jan. Vi ses, Jan. Tak for det. Nice. Hej, Jan. Jan, man aner ikke, hvor han har. Man sidder sikkert nede på en eller anden fin restaurant og sidder... Jan har ikke så mange penge. Nå. Men det var simpelthen vores lykkeprank. Har vi hygget os, Max? Vi har hygget os. Husk at gå ind og tjekke Max's lykkeprank, hvis I ikke allerede har gjort... Eller bare... Ej, de skal lige gå ind og tjekke min. Nej, ja, det... Og lige abonnere til min. Okay, ja, Max, Marco. Det er mig. Ja. Og husk at følge Mr. Krille på Instagram. Og min Snapchat. Nej, min Snapchat. Ikke Snapchat, Krille. Der er en grund til, at du ikke skal være her, mand. Ud med dig. Jeg mener det. Ud. Kom ud. Fuck af med dig, mand. Max Marius. Men det var simpelthen alt for denne gang. Vi håber virkelig, at Krille, hvad er det, vi står og siger til? Ud med dig, mand. Undskyld, Krille lige kom ind og sådan noget. Vi ved godt, at I synes, han er lidt irriterende og sådan noget. Men ja. Håber, I kunne lide den. Smid det et like. Så abonner her på kanalen, hvis I ikke har gjort det i forvejen. Og gå ind og stream Hellup, dreng. Alt, hvad I overhovedet kan. Hør den, stream den, del den. I kan høre den 7 gange på Spotify. Så tæller det som 7 plays. Også bare hør den mere, hvis I lyst. Gå ind og hør den 100 gange. 1000 ja, gange. Gør det, mand. 100.000 gange. Vi ses. Gå ind og hør den på alle streamingtjenester. Hun vil have en Hellup. Dreng som kun tænker på penge. Og Max Marius. En fyr som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en herre. Dreng som kun tænker på penge. En fyr som inviterer hende ud på Michelin.